Okay, hvad går det ud på? Og spise den. 16 gange i hver side, ikke? Sej. Og så må man suge. Nej, det er 16. 2 i hver. Ja, du kender 16 gange i hver side, og så må man suge. 2, 3. Nej. Det er jo mad. Det er jo mad. Det er jo dejligt. Det der. Du kan sige, at jeg har været rigtig nu. Det er nok det smarte, det der. Kan du lugte næsen? Det er så Emils sidste fødselsdag. Så dør man da åben. Jeg skal bruge alle pengene. Det gør moren. Nej, det er godt. Vi skal bruge på sammen. Skal jeg hente en til? Jeg tror, det er mine indre organer stopper med det. Ej, hold.